ingen optrædning uden ekstra nummer. Det var da også lige, hvad Drones & Bellows levede op til, da de i Damsgård i Felsted optrådte. Vi skal en tur til Finland. Finsk musik er også pragtfuld. Der findes en violinist i Finland, der hedder Arthur Jærden. Han gik i Rusland om morgenen, og i Rusland var den himmel lige ned i hans hoved. Den hedder Valbutin Jong Vansi. Ja, lad mig fortælle, det betyder et eller andet med søvnløse nætter. Thank you.
Thank you.